Velkommen til sådan et lille kort dialogmøde omkring faldgrupper i teamudvikling. Det er jo noget, som igennem de sidste 20 år, som har været meget dialog om, når vi både har kørt teamcertificering og ellers har arbejdet med teamudvikling. Meget ofte kan vi sige, at de her faldgrupper, det er måske en af årsagerne til, at der nogle gange den her teamudvikling, den ikke helt fungerer, som vi synes, og det kan der være rigtig mange gode årsager til. Og jeg vil prøve lige at komme omkring nogle af dem i det her tilfælde og i det her forløb. I er meget velkommen til at stille spørgsmål undervejs, og bare spørge ind til tingene. Det er ikke sikkert, at jeg kan svare på det, men så er der måske nogle andre gode og dygtige mennesker, der kan komme med en vinkel på det i forbindelse med oplægget her. Jeg gør opmærksom på, at det er jo ikke et oplæg til at blive teamcertificeret eller noget andet i det her tilfælde. Det her det er baseret på det, der sker inden for teamudvikling og også forskningsprojekter og selvfølgelig noget erfaring ind over det. Ja, jeg tror, jeg vil starte sådan stille og roligt. Når vi kigger lidt på faldgrupper, så har jeg ligesom fundet frem til sådan 7 områder, som meget ofte er det, som er de typiske områder. Der er nogen, der er mere udtalt end andre. Hvis vi kigger oppe i øverste højre hjørne heroppe, der står der dårligt kun overfladisk forståelse af teammedlemmerne. Jeg kommer ind på hver enkelt af dem undervejs, og så er der noget, der hedder lav grad af tillid. Så er der en, der hedder det, vi ikke taler om. Der er noget, der hedder ikke lyst til at kritisere mine kollegaer. Kritisere sådan i udråbstegn og apostrof. Manglende ansvarlighed i teamet. Vi taler om hinanden og ikke til hinanden. Vi taler om individuelle mål og ikke teamets mål. Meget ofte, sådan, der kan være andre, der sidder inde med nogen og siger, den mangler af det. Ja, det kan godt være, men det er de her 7, jeg har taget med, som jeg i hvert fald, og vi oplever, at der ofte er nogle af de grundlæggende årsager til, at der er noget, der går i stå, eller det ikke. Men vi ikke synes, at de her teams eller grupper, de performer lige så godt, som de burde gøre. Vi kan kigge lidt ud fra sådan forskellige aspekter i det. Men en af de aspekter, som jeg har valgt at kigge på, det er jo ligesom at sige, at når vi taler om udvikling af teams, så er det meget, meget sjældent, at... Det er fordi, der er gået et teamsmøde i gang nu. Nå, okay. Men i forhold til faldgrupper i teamet, så kan vi sige, at det er meget sjældent, at det er en sådan meget lige vej frem til, fra at man sammensætter et team, til det rent faktisk begynder at fungere. Jeg ved ikke, om vi kan få en til at slukke for lyden på vedkommende, der taler også. Men at det nogle gange, så er det sådan en broget vej, der kommer til at ske, og nogle gange så er der fremdrift, og andre gange så går det i stå i teamudvikling osv. Men vi kan sige, at teorien jo, og det er jo teori af det der taknemmelighedsområde, som baserer sig meget ofte på, at der er noget, der er sket, og så laver man teori på baggrund af det. Og der har vi nogle forskellige, nogle af dem er mere eller mindre kendte. Vi har jo Topmann og Jensen, som har lavet den her præstationskurve, som går i forhold til, kan vi give gruppe af teamdynamikker, og hvordan de udvikler sig, hvor vi har den tidlige fase med forming. Det svarer nogenlunde, som jeg plejer at sige, til den tidlige kærlighed, når der er 2 mennesker, der finder sammen, hvor alting er fantastisk, og vi egentlig ser, at det kan godt blive rigtig godt. Det her. Så kommer vi ind i stormperioden her. Det er der, hvor min kone hun gør opmærksom på, at mine sokker ikke ligger der, hvor de skal ligge henne, og hvor vi finder vores forskelligheder frem, kan vi sige, og hvor vi skal ligesom have afstemt på, om det kan danne grundlag for et godt langsigtet varigt samarbejde. Og så kommer vi ind i normfasen, hvor at de ting, vi har aftalt, måske i storming eller formingfasen, rent faktisk skal afprøves for at se, hvordan det er. Og så er der en performingfasen. Og som vi kan se, så er kurven jo i starten, den er ikke så høj, men når vi kommer over igennem normingfasen, så kommer den faktisk til at gå op over vores formingfasen. Det vil sige, summen af individuelle handlinger begynder først at give noget, når vi kommer igennem storming og normingfasen, og kommer op der, hvor synergierne begynder at fungere op mod performing. Og der har vi så en stor performing. Og der er der selvfølgelig nogle gode teorier, som jeg ikke vil gå dybt ind i dag overhovedet. En anden tilgang til det er Desi og Ryan, som også er meget fokuseret på inden for det, der hedder styrkebaseret ledelse, og også i forhold til robusthed. De har sådan en model, hvor de kigger lidt på forhold til fokus på relationer, altså social tilgang til det, og fokus på opgaver og projekter, hvordan det ser ud. Og de har valgt at arbejde i forhold til, at hvis man ligger lav i team- eller gruppedynamik, og det kommer man til nogle gange,
det er ikke en stationær, det er en dynamisk tilgang til det, så vil man havne nede i noget, hvor at det kan være lidt dysfunktionelt. Det vil sige, at der kan være en dårlig trivsel. Det kan være, at der er meget lidt fokus på relationer, eller på simpelthen at få løst opgaverne. Og det giver som regel en meget kort, eller nu står der ingen levetid i det her, det er tæt på en opløsning. Så har vi et effektivt team, hvor der til gengæld for det er ikke så meget fokus på relationer, men der er rigtig, rigtig meget fokus på at være effektiv. Det vil sige, at vi når langt de fleste af vores ting og får dem løst, men der er ikke noget binding imellem hinanden. Og det gør selvfølgelig også, at der er længere ved levetid, men rent teammæssigt, så vil vi se, at det har en indvirkning i forhold til sådan teamdynamikkerne og i forhold til levetiden. Så har vi oppe i det øverste venstre hjørne, der har et socialt team. Det er ofte et team, som ental har det rigtig, rigtig, rigtig godt sammen, og ental kunne blive sammen i meget lang tid, og har nogle meget stærke, måske sociale, personlige bånd til hinanden, men de kniber med at få løst de projektmæssige eller teamopgave, gruppeopgavemæssige opgaver til rette tid måske, eller i den kvalitet, der skal være. Men selve limen i teamet fungerer rigtig godt. Og så har vi det, der ligger ligesom det, man er meget ofte i forhold til Tia Ryan går efter, det er det velfungerende team, der kommer herud, hvor vi kan sige, jamen der har vi kombinationen imellem både at være produktiv og have det godt sammen, og lime de her fundamenter på plads. Så det er en anden måde at se på, hvordan det går fra. Og nu står det i overskriften fra ubevidst til bevidst. Den måde, at man kan arbejde med, det er jo for eksempel at sætte en lap på og sige, hvor ser vi os hen nu? Hvor ligger vi hen af i forhold til det? Og så sige, jamen, hvad er det så? Det er her, hvor vi er. Og hvad skal der så til, for at vi kommer derhen, hvor vi skal hen? Så er der nogle handlinger, man kan flytte sig på. Det er en af de andre teorier. Og en tredje teori, som også er meget kendt, Nancy Ones teori her, i forhold til 5 behaviors i sådan en dysfunktionel tilgang til det, handler om at sige, at vi har sådan 5 steps inden for team, hvor han også kommer ind og siger, det er faktisk ikke meget forskelligt for mange af de andre, han siger, at en af de grundlæggende ting, det er tillid. Tilliden er et basalt ting, for rent faktisk kunne tage de der ømtålige ting op i konfliktfasen. Og hvis vi tør at tage de ømtålige ting op og tale frit om det, uden repressalier eller nogle konsekvenser for mig selv, jamen så kommer vi op til et commitment-område. Og hvis jeg først har en commitment, så handler det også om at sige, hvornår er jeg klar til at tage ikke personligt ansvar for mig selv, men tage ansvar for teamets udvikling. Og når vi begynder på det, så kommer vi op i forholdsresultater. Det er sådan 3 teoretikere, som arbejder. De vil nok sige, at de arbejder fuldstændig forskelligt fra hinanden, men når man læser den og sætter sig ind i den, så er der en vis sammenligningsgrundlag på tværs af de her ting. Og der kan være nogen, der synes, at den ene er bedre end den anden. Det er faktisk meget uvedkommende. Når vi sådan kigger lidt på det, så vil vi sige, at en af de første ting, jeg sagde, det var jo den her dårlige eller kun overfladisk forståelse af teammedlemmerne og lav grad af tillid. Og dertil er man nødt at skrive UBIK, altså ubevidst inkompetent. Og det er sådan ud fra et ledelsesmæssigt sprog, hvor vi kan tale om at sige, jamen ofte når at vi er i den tidlige fase, hvor der kan være den her lykkelige omstændighed for, at alting er godt, og lige pludselig så skal vi til at tale om måske de der ting, der kan være lidt ømtålige i teamsamarbejde. Det kunne være for eksempel at sige, hvordan får jeg sagt det til en kollega, at jeg ikke synes, at vedkommende leverer det, den vedkommende skal, eller er det overhovedet min opgave, eller er det sådan, jeg gemmer det og tænker, ej, det siger jeg ikke til. Jeg vil ikke sige noget på vores møder, fordi at det kan være, at det har en konsekvens for mig selv. Det betyder jo, at ofte så har vi individ, der sætter sig selv over teamet. Og det betyder egentlig, at man jo ofte sidder i sådan en diskussion om vi reelt har den rigtige tillid til hinanden. Umiddelbart vil langt de fleste teammedlemmer sige, hvis jeg spørger dem, har I tillid til hinanden? Ja, det har de. Men det er desværre også sådan, at når vi så begynder at tale om, hvad det er, man deler, og hvad man gør i forhold til at skabe tillid på det, jamen så er der en masse ting, man ikke taler om, og man ikke får sagt til hinanden. Og det er jo det, der er vigtigt. Det er ikke det, jeg ønsker at sige, men det er rent faktisk kunne dele også de ting, der er svære. For eksempel, jeg var heldig at være ude og holde et indlæg her, hvor et af de spørgsmål, jeg stillede til den forsamling, der var der, det var, om de ville være søde at fortælle de andre kollegaer om den største fejltagelse, de har lavet i deres liv. Fordi det er jo ikke noget problem at tale om alle de positive ting.
Men det er faktisk fejltagelserne, som vi også gerne skulle dele med vores teammedlemmer, vores gruppemedlemmer, sådan vi får, at vi må godt være lidt sårbare, kan vi sige, i forhold til, at det så åbner op for andre. En af dem, der var der, fortalte Gud hjælpe, at han havde været narkoman i Istegade. Det var en af hans største fejltagelser. Han var mega glad for, at han var kommet ud af. Og den anden fortalte, at for den forsamling sad jo godt nok var lidt stille og sagde, at den største fejl, hun nogensinde lavede, det var, at hun var utro over for sin eksmand i det her tilfælde. Og det er jo nogle, der åbner man virkelig op for posen og kommer ind bagved og taler ikke kun om, hvad man ønsker at vise, men rent faktisk kommer lidt længere ind bagved tingene. Og det er jo et sted, hvor man kan tale om, hvornår er det, at der bliver skabt tillid, og hvad skal der til. Så det er et af de første ting, der er meget nærliggende, det er, at vi holder lidt igen, fordi vi er bange for selv at blive såret, eller blive trådt på, eller blive sagt noget igen. En måde at gribe det her an på, kunne være, nu har jeg taget modellen med her, i forhold til Extended Disk, det er at skabe den her grundlæggende forståelse om ikke så meget den adfærd, jeg ønsker at vise, men måske tale om de ting, der er svære at få frem. Tale omkring de, apropos, enten lave faktorer, man har, eller de steder, hvor der er stressreaktioner eller andre ting. Tale om den forskellighed, der kommer frem imellem de her mennesker, så de får en bedre og bedre indsigt i hinanden. Det er ikke fordi, som jeg var nede og holde et indlæg for en håndboldklub her, hvor træneren siger, ja, I har en adfærd. I har også alle sammen en adfærd, som er super god. I har også nogle svage sider, men det må aldrig blive en undskyldning for tingene. Og det synes jeg faktisk var meget, meget stærkt sagt af træneren der at sige, ja, vi skal have en forståelse af det, men vi skal også bruge det aktivt i et teamsammenhæng, sådan at vi kan lave nogle resultater og få noget til at ske. Og det gælder jo også på, ikke kun på en håndboldbane i det her tilfælde, men det gælder faktisk også på vores arbejdsplads, at vores adfærd skulle gerne være noget, vi bidrager med i en eller anden form, og ikke skal bruges som undskyldning i teamsamarbejde. En måde at kigge på det er også, hvis vi tog et team, jeg har bare lige taget et tilfældigt med her, og kigge lidt på, jamen hvad er det så, der som udgangspunkt ikke kommer til at ske i det her team? Det er bare 7 demopersoner det her. Og der kan vi tale om, hvem er det, der stiller de her kritiske spørgsmål? Hvem er det, der skubber teamet fremad, når at det måske går i stå, eller overvejer ting, reflekterer over ting? Og der kommer en masse tilgang til at sige, hvad er det for nogle områder, der kunne være interessant? Det kunne også handle omkring kommunikation. At i forhold til sådan meget typisk team her, som er nogle mennesker, som er motiveret af meget lige de samme ting, der vil kommunikation meget ofte være nem at have kørende, fordi at når den ene starter sætningen, så er der formentlig nogle andre, der næsten kan fuldføre den undervejs i det her, fordi de har noget af den samme tilgang til tingene. Det, at vi ikke taler om, det kunne være hinanden, at det her med, at vi ikke tør at kritisere. En af de typiske ting, der ofte er, det er, at hvis der er noget, der er galt i teamet, så er der som regel nogen, der siger, at det må lederen klare. Det er lederens opgave. Det er det, vedkommende får sin løn for. Vi ved godt, vi er bevidst inkompetent BIK hernede, men det er jo ikke min opgave. Jeg er jo ansat til at løse en opgave i teamet. Og der begynder vi måske at dreje lidt fra mod at få et velperformende team, ved at man begynder at sige, at det er ikke min opgave. Fordi så hvor er ejerskabet hen? Hvor er commitment hen til at sige, at målet, team performance, det er at få det til at lime i det hele taget, få det til at fungere bedre end kun individuelt i det her tilfælde. Så hvordan får vi dem til at tage et kollektivt ansvar? Det er ofte en af de meget typiske områder, der er i, at folk trækker tilbage og siger, at det er ikke mit område, det er ledens område i det her. Og det er en af de ting, hvor vi skal have det til at fungere med at sige, hvordan får vi det løsnet op blandt teammedlemmerne, at de kritiserer, måske taler ud fra den ramme, der er som målsætning i teamet, at de tør at sige, ved du hvad, kære kollegaer, lige nu der tror jeg faktisk ikke, at vi lever op til den standard, vi skal levere, eller jeg tror, at hvis vi fortsætter ud den her vej, så når vi måske ikke deadline eller nogle andre ting. Hvordan får vi det i talesat, så det ikke kun er lederens, men det er vores allesammens fælles, både ansvar og commitment, der kommer til at være til stede. Og det er meget ofte på det tidspunkt, at nogle af teammedlemmerne eller gruppemedlemmerne, de bliver bevidst inkompetente, og det kommer til udtryk. Misforstået kommunikation. Jeg tog lige sådan et billede med, der er nok nogle af jer, der har set den før, hvor man siger, i et helt nyt mandskab, så følg venligst, eller det står ikke venligst, mine ordre til punkt og prikke, giv vagt, årene i vandet, og det bliver det så også. Det er måske ikke det, man altid giver udtryk for, men
men det kunne jo godt være nogle af de ting, der nogle gange sker rundt omkring. Det er jo, at der er nogen, der enten tager det helt bogstaveligt, eller nogen, der ikke tager det bogstaveligt nok, det man mener undervejs i det. Så den her med at have en meget, meget tydelig, klar kommunikation, er særdeles vigtig, også i forhold til mål og rammer. Når vi laver sådan en teamvurdering, kalder vi det, hvor vi stiller en række spørgsmål, så er det ofte en af de typiske fejl, det er, at lederen af teamet eller gruppen siger, det har jeg kommunikeret, det har jeg meddelt, hvordan det skal være, klare rammer og forhold, men teammedlemmerne, de har faktisk opfattet det helt anderledes. Og der kan vi så diskutere, hvad er det, der sker i det filter imellem, at der er noget, der bliver kommunikeret, og til, at det, der sker, det er ikke det, man havde håbet på. Det er meget ofte en faldgruppe undervejs i det her. En anden måde at gribe det an på, nu skal jeg lige have en til at se, det er jo at sige, at den her, når det så går galt med kommunikation eller andre ting, så skal vi være opmærksom på, at det er ofte sådan, at der er ikke nogen, der rækker hånden op. Der er ikke nogen, der tør stille spørgsmål til det. Der er ikke nogen, der tager de der ømtålige ting op. Det svarer til, at vi stadig har tingene til at ligge på bordet, og de begynder at lugte lidt og så videre. Men der er ikke rigtig nogen, der siger noget om det. Der er ikke nogen, der tør at tage den op imod det. Og der skal man finde ud af at sige, hvad er det for noget, der skal til for at kunne gøre det her. For at kunne komme de her ting omkring, så har vi lavet nogle team dilemma-kort. Og det er ikke raketvidenskab. Det er sådan en 360-graders team, lige fra at sige, hvordan skal vi fejre vores succeser, til hvordan får jeg sagt til en kollega, at jeg synes, det er irriterende, vedkommende ikke afleveret til tiden osv. Så der er sådan en lille, hvad kan vi sige, dilemma-tilgang til at sige, med masser af forskellige, og den kan I sagtens selv producere, det ikke det, men det virker godt, at man tager nogle af de ømtålige ting op og siger, og bliver enige om, hvordan er det, vi skal håndtere det her. Fordi de er ikke unik. Det sker alle steder, at der er ting, der ikke bliver taget op, eller man ikke ønsker at gøre noget, men man bliver afstemt i fasen. Og hvis vi tager tilbage til Tokmann Jensen eller Lencioni, så er det konflikt- eller storming-fasen inde i her. Hvordan får vi det taget op? Fordi hvis vi ikke får taget det op i det her, og bare tænker, det går nok, vi skynder os bare videre, vi skal være produktive, så rydder vi tilbage i den fase. Vi bliver ved med at hive tilbage. Elastikken hiver os tilbage til at sige, at der er noget, vi ikke er afklaret om. Og så kommer performance aldrig tilbage. Så det her, det er faktisk en af de vigtigste faser, det er faktisk at blive enige om, eller være enige om, hvad vi er uenige om, kan også godt være det. Men det kan godt være, at vi er uenige. Bare vi er enige om, når vi går ud af døren, hvordan vi vil håndtere det, så er det faktisk rigtig fint. Så er det fint nok at være uenige. Man kan ikke forvente, at alle mennesker er enige i et team, men fronten ud af til, den måde, vi vælger at gøre tingene på, er vigtig. Og der er det godt at få taget alle de her forskellige aspekter op. Ja, apropos det. Poeten og lillemor. Og hver dag bliver der fældet regnskov svarende til ideal på Jyllands størrelse. Står Buller og snakker med naboen om, eller poeten og Buller. Og så siger poeten til lillemor, nabo Buller, og jeg fik en god snak om miljø. Og på den anden side, så siger naboen der, poeten og jeg fik også en god snak om motorsav. Og det er jo meget typisk, at vi skal have afstemt vores kommunikation undervejs der. En anden måde, og et af de andre ting, som næsten altid falder på det. Nogle gange så sidder jeg og lytter til sådan nogle podcast, som Lencioni han laver en gang imellem. Og en af de ting, der også viser sig i deres undersøgelser, og når de tager teamvurderinger og sådan ting på samme måde, som vi gør, det er, at den der manglende ansvarlighed i team. Alle mener, de er ansvarlige, men de er ansvarlige over for deres eget, og ikke over for teams mål. Det vil sige, at den største, hvis vi taler ud fra dit perspektiv, så har det været forholdsvis mange, som synes, de gerne vil deltage i et team, som gerne vil være med til at udvikle teamet. Men den der med at gå ind og så kunne gå over til en kollega og sige, ved du hvad, det her, det kan jeg faktisk ikke finde ud af. Jeg har brug for din hjælp. Eller rent faktisk sige den modsatte vej og sige, det du vil levere her, det lever ikke op til de standarder, vi skal. Den der ansvarlighed med at sige, at teamets formål, er meget, meget stærkere end mit eget, det jeg kan bidrage med, og kan sætte ligesom målet højere end det. Det er en af de største udfordringer, der findes i teamet. Det er meget ofte godt at indtale okay med tillid og i forhold til stormingfasen, og begynde at komme op i en ordning. Men på det tidspunkt, hvor vi virkelig tager fast, det er på det tidspunkt, hvor at vi ser, at der er ikke kun én, men hele teamet viser initiativ og forbedringsforslag, og tager ansvar for at nå ikke individuelt, men teamsmål.
Og der har vi tænkt lidt ind i, at hvis vi kigger på de her år, jamen så har de garanteret noget fællesskab, noget ejerskab for tingene. Men det kunne godt være i det team, at der ville være nogen i det her team, som godt kunne opleve til at have svært ved at gå over og sige noget til hinanden, fordi de enten vil pege det op i forhold til, at det er en ledelsesmæssig ansvar for teamet, og det er ikke den, de skal tage, eller at de rent faktisk tænker, at den personlige relation imellem to mennesker gør, at jeg ikke kan sige eller udtale mig omkring de her ting. Og der er det er en af de største faldgrupper, det er, at hvordan vi rent faktisk får de her teams til at vokse godt nok. Og det gør man kun igennem, at der både er skabt så stærk en tillid, at når man kommer ind i stormingfasen, så får vi jo ikke kun vendt 3 sten, man får rent faktisk vendt de her ting, også omkring aftaler, at man får sagt, at det ikke er et personligt angreb, at jeg siger til dig, Kurt, at du skal rent faktisk lige hæve barren lidt. Lige nu ligger du kun på 80%, vi skal faktisk op på 98%, for at vi leverer det ind til noget andet. At det ikke er et personligt angreb, det er faktisk fordi, at det er teams bedste. Så den der tilgang til at kunne komme hele vejen rundt, er særdeles vigtig. Fælles ansvarlighed betyder også fælles opfølgning. Det her billede, det synes jeg illustrerer rigtig mange gode ting i sådan en organisationer. Hvor at det behøver ikke være marketing og salg og IT kommunikation. Det er egentlig opbygget ved, at hvis vi kender sådan en meget normal organisation, så er der meget ofte nogle forskellige afdelinger, som relaterer til det. Men hvordan binder vi det sammen? Hvordan får vi skabt samarbejde på det? Og der viser det sig, at i langt de fleste tilfælde, så har man fundet ud af, at når man kigger på ledelsesmæssigt, så er det dem, der får det til at sive ned og dryppe. Så hvis man ikke gør noget i forhold til ledelsesmæssigt og får bundet tingene sammen på øverste niveau i forhold til fælles ansvarlighed, fælles opfølgning på det, måske fælles bonus i stedet for silobonus, eller hvad det nu kan være, man er inde i, jamen så vil det syre ned igennem organisationen til at blive mere individuelt eller gruppeorienteret i det her tilfælde. Så der ligger en virkelig overvejelse omkring, hvordan det er. Og det her med at tvinge folk til at tage stilling til andre folks performance, for eksempel i andre afdelinger, hvordan vi kan udvikle tingene, det er stadig en stor udfordring i mange organisationer, fordi man sidder jo entalt med sit eget. Man ønsker ikke, hvis tilliden er lav, at få kritik fra andre om, at jeg synes, du bør gøre sådan og sådan. Og hvis man har et lavt grad af tillid i sin organisation, jamen så kommer den sparring ikke, fordi så vil man opleve som kritik, og i stedet for rent faktisk et forslag til, hvordan vi sammen kan nå endnu bedre resultater. Så der er lidt at arbejde med i en del organisationer. En lille model, jeg lavede, i forhold til, hvor det oftest er, at det er lidt udfordrende i forhold til det. Det er sådan, at hvis vi kigger op i den øverste trekant heroppe, så er det egentlig bare beskrivelsen af at sige, hvis vi kigger i forhold til tillid, så er det noget med at kunne indrømme sit fejl, sårbarhed, spørge om hjælp og vise hinanden respekt. Det kunne være nogle af ordene. Konflikter, tage sunde konflikter op. Det kan også være, at det er usunde konflikter, men det skal stadig køres på det man kalder en assertiv måde, en ordentlig måde med respekt for alle, fordi vi gør det, fordi at vi ønsker at opnå noget bedre. Og så er der noget forpligtelse, skabe ejerskab i det. Og der har vi ligesom en højre og venstre side. Hvis vi kigger på den venstre side først, i den her, så står der plussiden. Det er når, at vi oplever en organisation, som fortæller en gruppe af mennesker, der fortæller om sin egen fejl. Nu skal I høre, i sidste uge eller i går, der lavede jeg den her bummer. Og i langt de fleste tilfælde, så ved vi godt, at vi alle sammen laver nogle fejl undervejs, men der skal alligevel noget mod til at kunne gøre det. Så hvis vi har en, der rent faktisk både tør fortælle om deres fejl, plus måske tør spørge efter hjælp og sætte holdet over sig selv, jamen så ved vi, at så er vi rigtig meget godt på vej til at have et godt tillidsforhold. På den modsatte side står det lidt omkring med fravær af tillid, det behøver vi ikke gå så meget ind i nu, men vi har et næste fase, det er konflikt. Og der viser det sig, at noget af det aller vigtigste for mennesker, for at hvis de har tillid, det er, at de selvfølgelig tør at tale op omkring de ting, de gerne vil, men at en af de største årsager til, at der ikke, at konflikterne ikke kommer på bordet, altså udfordringerne osv. ikke kommer på bordet, det er, hvis der er nogen, der føler lige pludselig, at de ikke bliver hørt. Der skal kun én gang til, hvor jeg starter på noget, og så bliver jeg enten kørt over med toget eller noget andet ting i forhold til kommunikation. Så siger jeg ikke noget mere. Så det er virkelig vigtigt i den fase for at opbygge det her, det er at tage hele runden rundt og få forskellige menneskers opfattelse, syn på de forskellige ting, så alle bliver hørt.
fordi så er der også en mulighed for, at man går ud med noget ejerskab og noget commitment bagefter, fremadrettet. Så det betyder jo, at det gør ikke, for langt de fleste mennesker gør det ikke noget, at jeg ikke får ret. Men det gør noget, hvis min mening ikke bliver hørt. Så det særdeles vigtige i den fase, det er, at vi får hele vejen rundt, og ikke bare 2 mennesker, dem der altid råber op. Det er den der med, at det er deres syn, og så går vi ud, og så gør vi noget andet. Det skaber ikke commitment i det her. Lederens faldgrupper. Jeg er ked af at sige det, men det er faktisk også nogle gange, at det er lederen, der er årsagen til, at der er noget, der ikke fungerer. Kommunikation fra lederen af kan være årsagen til, at man tænker, at målet det er meget, meget tydeligt, og alle kender retningen, de skal. Men vi ser jo, for eksempel i Team Diamant, så ser vi teammedlemmerne have lange pile, hvor de stritter til alle mulige sider, hvor vi kan sige, at der er ikke nogen, der har en retning i det team. De løber alle sammen, og nogen løber over til hinanden, og nogen gør alt muligt ting. Og det har selvfølgelig en indvirkning på at sige, at et af fundamenterne til at kunne få det til at fungere, det er jo krav, mål og rammer. Altså, der skal være nogle rammer. Vi skal vide, hvilken bane vi spiller på, om vi spiller fodbold, eller ishockey, eller badminton, eller hvad vi gør. Vi skal vide, hvad det er, og vi skal også vide, hvor vi skal hen af. Hvis de ikke føler det, så vil vi ofte opleve, at i forhold til Extended Disk, at profil 1 den bliver klippet, og at vi rent faktisk ser nogen, der ikke kender nogen retning på tingene. Så det kan være det her grundlæggende normer, holdninger, værdier til at sige, hvad er det, vi skal gøre, de ikke er klare. Og de kommer ned i den her, enten nede omkring konflikt, jævnført initiation, eller dysfunktionalitet ved DCR eller i stormingfasen her. Der kommer de ned i, at det er der, vi skal have de her fastlagt. Og det betyder ikke, at det er én gang. Det er sådan en dynamisk rejse, der kører lidt frem og tilbage undervejs i det. En af måderne til at finde ud af det her på, det er at bruge den her online evalueringsskema til at få teammedlemmer til at svare på de her 30 spørgsmål. På baggrund af det, så ved man nogenlunde der. Jeg plejer at bruge det, at uden at genere lægevidenskab, så siger jeg, at lederne er jo ofte lægen. Og det vil sige, at en stor del af lægens ansvar er jo, eller ikke lægen, lederens ansvar er at kunne lave en ordentlig diagnose af et team, for at finde ud af at sige, hvor er vi rent faktisk henne. Og der er også nogle gange, hvor det går galt, at vi simpelthen tager udgangspunkt det forkerte sted i forhold til teams udvikling. Og hvis vi gør det, så flytter vi ikke noget. Sådan kan jeg sige det. Ja. Det er nogenlunde det, jeg havde valgt at tage med i forhold til indlægget. Er der nogle spørgsmål, nogle kommentarer til det? Jeg brugte lige omkring en halv time, og det var nok nogenlunde det, jeg havde lovet at gøre. Hej, Meget Lene velkommen. her. Hej Lene. Fra København. Ja. Tusind tak, Kurt. Det var super, super herligt at få et take på det her. Tak for det. Velbekomme. Spørgsmål på de her dilemma-spørgsmål. Kunne du komme med sådan et par skud af dem, sådan, så vi forstår, hvad de kunne indebære? Ja, men en stor del i forhold til de her dilemmaer, det er krav, mål og rammer, kan vi sige. Hvad er det for noget, vi skal være enige om? Det kan for eksempel være at sige, jamen et af dilemmakorten kunne være, hvordan fejrer vi vores succeser? Hvornår er det, vi skal bruge hinanden, og hvornår er det, vi skal spørge lederen til råds? Det kunne være i forhold til at sige, at hvis jeg modtager en mail, der ikke er, eller en kommunikation, jeg synes, der er mangelfuld, hvad gør jeg så? Altså nogle helt lavpraktiske ting, som gør, at vi er enige om, hvad er fundamentet for vores samarbejde? Hvordan vil hver enkelt rent faktisk helst have, at jeg kommer og fortæller dem, at der er noget, jeg er lidt utilfreds med? Så fortæller hver enkelt medlem og omkring at sige, jamen jeg vil helst have det vide på den og den måde, og så kommer man hele vejen omkring, om det så er 4, 8 eller 12 mennesker. Det tager lidt tid, men det skaber en stor afklarethed omkring, hvad der skal ske fremadrettet. Okay, tak. Ja. Andre, der sidder inde med spørgsmål, kommentarer? Nej. Hvis der er nogen af jer, der sidder bagefter, og så tænker at komme i tanke om noget bagefter, så er I velkommen til bare at give os et ring, eller skrive en mail til mig, kla@hslusen-as.com, eller 70 26 32 25. Og så vil jeg bare ønske jer en rigtig, rigtig god dag, og tak fordi, at I har tid og energi til lige at hoppe med. Tak for nu.